min farfar, han hedder Tommy. Jeg hedder Tommy. Og min farmor, hun hedder Annette. Annette. Og min faster hedder Maria. Så er det på sammenhæng. Men har du gjort det? Nej. Nej. Og så skal du sige sådan her. Jeg hedder Jonathan. Kan du sige, hold dog kæft, mand. Hold kæft, mand. Og kan du sige en spøjvøj? Spumwine. Ja, med strønsøj. En skøsjøj. Ja, i buen. Og så kan du sige... Ja, og så kan du sige, jeg hedder Jonathan. Nej, sig det en gang til. Jeg er Jonathan. Jeg hedder Jonathan. Jeg er Jonathan. Og jeg er 4 år gammel. Jeg er 4 år gammel. Og jeg er en møgunge. Jeg er Majon. Ja, det er rigtigt. Jeg er Majon. Hvad hedder din farfar? Jeg hedder farfar. Hvad hedder din farfar? Marlo Bobber. Tommy. Tommy. Og hvad hedder farmor? Kan du sige det? Ja. Min farmor her er Annette. Annette. Min farmor hedder Annette. Annette. Ja, kan du sige? Min farmor hedder Annette. Annette. Annette.